Velkommen til anden del af Ipsine for tæv. Bare ekstra voldelig. Der har vi så Ipsine, og som I kan se, så har hun fået mistet sin arm, og hun har fået hul i hovedet. Nej, der er hun så. Så hvis vi starter med at lægge ud. Det er så meget, at lægge stemme. Far, har du fundet en makakevåben? Bare kan spille den ind. Adam, pas på, der kommer en bold flyvende. Og nu er vi så kommet til lærdu-afdelingen. Og det er sådan her, som du opdrager dine børn. Læg den sten, far! Far, læg den sten! Far, læg den Det er rent børnemishandling. Jeg prøver det igen, fordi det er noget, jeg kan se. Læg den sten, lad være, far! Stop! Ej, far, lad nu være! Au! Hvorfor? Ej, fordi det skal vi hjælpe med, det skal vi vende med til del 3. Det kan ikke ramme. Okay, og nu skal vi så til rulleteksterne. Det er ham, som der er rekvisitter. Det er ham, der spiller faren og Ipsine. Og det er ham, der lægger stemmen. Og mig, der fotografen. Ipsine vil ikke dø! Mit hår, far! Hvad laver du? Og det var så Ipsine del 2. Og vi siger tak for i dag. Hej!